Hej, Løj, du er ganske, ganske gerne. Det her det er min første optag til NPF-video. Den kommer selvfølgelig på en tirsdag, vil jeg tro. Det er her nok en tirsdag, den kommer på, ja. Og i den her video kommer jeg til at snakke, hvorfor eller hvad jeg skal spille til NPF. Jeg vil senere hen i løbet af ugen optage det mere til spil. For eksempel lave nogle... jeg vil prøve den her uge at lave nogle commentaries fra de spil her, som jeg kommer til at spille. Og derudover så vil jeg lige vise, hvad jeg tager med til NPF. Og det kommer også til at være nogle små korte videoer, som den her, hvor det simpelthen er det her, det tager jeg med til NPF. Og den her gang er det hardware, altså selve musen, tastaturet, og det er simpelthen bare for at vise, hvad jeg tager med. Næste video bliver kabler, hvad man skal huske. Så man kan sådan se min videoserie der i løbet af ugen, og så kan man sådan pakke lige så stille og roligt. Man kan selvfølgelig ikke pakke kabler og computer og sådan noget, men så ved man i hvert fald, hvad man skal have med. Og så viser jeg også, hvad jeg pakker altså random shit. Jeg pakker for eksempel min green screen med ned. Den skal jeg også med. Jeg pakker min, der ligger hernede. Dernede, et eller andet sted. Ligger min luftmadras, den skal vi selvfølgelig med. Og efter at jeg har vist det her, der er kommentarer henover, fordi jeg har været ultra smart med min telefon i dag. Og lys og alt muligt. Huhej. Men der kommer i hvert fald optag til NPF. Og der kommer en webcam video bagefter. Så. Nyd det her lille klip med, hvor jeg forklarer, hvad det er, jeg tager med, og hvorfor jeg tager det med. Det kommer bagefter i webcam-videoen. Så, nyd den. Her er min iPad, og ved siden af den ligger min HDR. PVR hedder, hvad fanden hedder. Ja. Og her er min mus, min G500, min musemod bagved, sin SteelSeries. SteelPad. Og mit LAN-tastatur her, som er fra Rockcat. Her er min vægtklodser til min mus, min bærbar, mit webcam. Logitech C950, tror jeg nok. 920 måske. Her er mit Sennheiser headset. Så går vi tilbage og kigger. Sort skærm der, hva'? Her er min iPad, som jeg selvfølgelig tager med, så jeg kan sidde og fiffle lidt rundt med den og optage med den. Den optager rigtig, rigtig, rigtig godt. Rigtig godt. Her er medieboksen. To HDMI-kabler. Kan selvfølgelig ikke lige finde mit HDMI-kabel endnu. Der kommer en video mere om kabler. Man skal huske. Her er min mus, man skal huske. Min G500. Served me well. Den er gammel. SteelSeries, som jeg snakkede om lige før. Mit Rockcat-tastatur. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det er i hvert fald et LAN-tastatur, sådan kompakt lidt, så det er nemt at have med at gøre. Og her mine vægtklodser. Hvis man har sådan nogle til sin mus, skal man i hvert fald huske dem, hvis man bruger dem. Ellers bliver det nederen LAN. Og mit webcam her ved siden af, som er mit C950, tror jeg. Og man skal selvfølgelig huske sin computer, som her repræsenteret min Mac. Og hvis man har en bærbar, som jeg plejer altid at tage min bærbar med, så jeg har et eller andet ekstra. Og her er mit Sennheiser headset, som jeg har fået fra mit arbejde, som jeg også optager med. Og det er simpelthen det, man skal huske. Og nu slår vi over på webcam-delen. Ses lige om lidt. Hej igen. Som sagt er det her nogle meget, meget korte videoer. Lige netop i dag, der vil jeg bare lige vise sådan grundlæggende, hvad jeg tager med. Grundlæggende, hvad man skal huske, er selvfølgelig musen, tastaturet, headsettet og computeren. Og selvfølgelig skærmen. Men der kommer et helt afsnit. Helt afsnit. Der kommer et helt afsnit af min skærm. Fordi jeg skal, hvis der er plads til det, jeg skal lige have kontaktet dem faktisk. Hvis der er plads til det, så tager jeg to skærme med. Og jeg skal også lige kontakte dem, om det er lovligt. Det er imod reglerne at tage en sodastream med. Jeg skal nok vise sodastream, men jeg står ude i køkkenet. Og ude i køkkenet er der relativt langt nu, lige nu med webcamet. Så det er lidt et problem. Og så står mini... Hold kæft, hvor er dårligt det med hænderne. Cykel og miniovn selvfølgelig over i vinduet. Altså cyklen står ikke i vinduet. Og så har jeg fået min lille fine gave, der hænger deroppe. Man kan ikke se, hvad der står. Der står keep calm and bake on. Det er, hvad der står. Sådan der. Ja. Der kommer selvfølgelig en video om min skærm, fordi det er... Og der kommer selvfølgelig også en video, hvor jeg faktisk har pillet computeren ned, hvor jeg faktisk viser bum, bum, bum. Nu pakker vi sgu ind i bilen, og så kører vi. Agtigt. Og hvis der er nogen, der gerne vil vide det, i weekenden, jeg er ikke sikker på, at det stadigvæk er der, men i weekenden var der Jolly Cola, 1,5 liters, tror jeg nok, 1,5 liters eller 2 liters, til 7 kroner. Så hvis man godt kan lide Jolly Cola, så tons ned i det, eller køb det hele. Eller gør det ikke i Odense, fordi så kan jeg ikke få nogen, det er ret nederen. Men jeg tager min tastatur med. Nu kan jeg jo faktisk vise tastaturet, for nu er jeg jo ved computeren. Det her, det er det rigtige tastatur. Det er mit... gamle, gamle Actosa, som jeg har fået af en ven, som vandt til TNP for 2 år siden. Og så tager jeg mit, jeg har fået nyt kabinet. Det er ikke for nyligt, det er måske, ja, det ved jeg ikke, et halvt år siden måske. Ja.
Og det er et NMAX kabinet. Og min skærm er en Medion og en, hvad fanden er det? Det er en ProSonic eller sådan en, tror jeg. Kan ikke huske, hvad det er for en. Men grunden til, at jeg tager iPad med, for eksempel, det er, at jeg kan sidde og optage med den, for eksempel. Jeg kan redigere på den løbende. Jeg kan sætte den til computeren. Det er så meget nemmere, når man har en tablet. Og plus, at min telefon er crap for tiden. Den kan overhovedet ikke holde strøm. Det er sindssygt. Jeg har lige sat den til oplader. Jeg har brugt 40% strøm i dag, og jeg har ikke lavet noget. Jeg har hørt musik, det er hvad jeg har hørt. Og været på Facebook, men det er selvfølgelig også to store ting. Men kig med i morgen, hvor at jeg pakker alle mine kabler sammen og optager det. Og så pakker, altså, LAN-kabler, strømkabler, husk det hele, agtigt. Så jeg håber, I vil kigge med i morgen igen. Og vil meget, meget gerne have noget feedback på min commentary, hvordan det er gjort og sådan noget. Og selvfølgelig kommer der commentaries samtidig med de videoer her. De kommer til at ligge sådan lidt frem og tilbage, tror jeg. Men det får vi se. Så tak fordi I gad at se med. Vi ses til NPF. Og ellers så ses på YouTube. Be around.